Jeg fik lavet mig et kæmpe grillbord, hvor der er plads til min kuglegrill, og der er masser af opvaring af pizzasten og tilbehør og kul, og det spiller bare, så tag sig med. Jeg starter med en masse gamle gulvbrædder, som jeg høvler, saver hver note af, saver til strimler og så limer sammen til bordpladen. Man kan også sagtens bare købe nogle brædder fra byggemarkedet, men jeg kan godt lide at bruge gamle sager, så det er den måde, jeg bruger. Jeg synes, det er lettere at håndtere og lime bordet i to omgange, og så sætte dem sammen til sidst med mine store rørtvinger. Jeg kan godt lide at bruge min fræser til at afrette de her kæmpe emner. Det synes jeg er lettere, og den kan umuligt gå igennem min høvel. Jeg linker en af mine videoer, hvor jeg går med i dybden med det, op i hjørnet. Jeg har heldigvis lavet bordpladen længere, end den skal være, så den her ravn gør ikke noget og skal bare fjernes. Selve hullet til kuglegrillen laver jeg først med min fræser og cirkeljikken, der følger med. Så borer jeg igennem, bruger stiksaven og så rengør kanten igen med fræseren og nogle forskellige fræserjern. Så er bordpladen færdig for nu, og jeg går videre med at lave stillet. Og her bruger jeg nogle gamle strøer, jeg havde liggende fra, da vi skiftede gulv i stuen. Og det tog en evighed med elhøvlen, og det ville være meget lettere at købe nogle nye stolper, men nu er det gjort, og nu har det noget karakter, men det var hårdt. Det her det er min video nummer 75, men stadigvæk stikker jeg min arm ind foran kameraet en gang imellem. Det er meget flot.
Jeg bruger skibslak, så det virkelig kan holde til at stå ude i alt vejr. Jeg har købt en stor presenning, der kan lægges over, men 2 lag skibslak, så er man sikker på, at det holder. Til at holde selve grillen nede i bordpladen, bruger jeg de her store vinkler, som jeg bare sætter fast på undersiden af bordet, og så sætter præcist, så det kan holde rundt om den lille kant, der er på Weber-grillen. Så det er helt perfekt. Det var designet til, ikke? Det har været meget smartere at bygge skabet, inden man satte bordpladen på, men jeg byggede skabet meget senere end resten af bordet, så jeg får det til at virke, men skal du bygge skabet, så gør det samtidig med bordet.
Det var super frustrerende at sætte de her vægge op og få det hele til at spille, mens bordpladen var på, og jeg skulle pille den af. Jeg glemte desværre at optage en del af det i min frustration over, hvor svært det var, men det lykkedes, men helt klart lettere uden en bordplade. Så laver jeg lige et par skabslåger, maler de ydre vægge sort og skabslågerne sort, og så spiller det bare, og jeg er super klar til grillsæsonen. Tak fordi I så med, og ses næste gang.